Og så har vi også det der med den snor og de 2 dåser. Den er jo ret smart til at snakke igen. Hvordan tror I sådan en ser ud om 30-20 år? Måske det er en lille kasse med en drejeskive på. Eller i stedet for en drejeskive, et eller andet, man skal prikke sådan på. Adam, kalder Adam. Adam her. Hvad sker der, Adam? Ikke så meget. Ikke så meget. Ej, Spændende. synes jeg. Okay. Hvad med dig? Heller ikke så meget. Vi tegner. Okay, hyggeligt. Hej, skat. Hvordan går det med dig og Søren? Hvor lyder det sødt. Det varmer virkelig om mit hjerte. Hvordan det går med mig og Peter? Det vil du slet ikke vide. Den idiot har igen droppet mig for hende der, Camilla. Ej, det siger du bare ikke. Ej, det var løgn. Ej, var han bare en spasser, altså. Hvorfor dropper du ham ikke bare? Ja, det tror jeg også vil være en god idé. Nå, men kommer du til næste spejdermøde? Ej, det bliver så hyggeligt. Vi skal bare snakke om drengen og have det så sjovt. Vi skal spise slik og spise kage og drikke sodavand. Det bliver bare så fedt. Og hvad så med vores uniform? Nu går vi jo i sådan en stofuniform. Sådan en rigtig stof. Den er ikke særlig varm. Eller kold. Men den er god at sy i, og man skal sy mærker. Men ja, jeg ved ikke hvordan den ser ud om 100 år. Måske er det sådan en jakke, hvor der ikke kan komme vand eller vind igennem. Og så går man i naturen og har det som om man er indenfor. Nå, spejder. Hvordan tror I så, at spejder kommer til at være i fremtiden? Ja, nu skider vi jo. Nu skider vi jo et hul. Det er jo ikke sjovt. Og måske om 30 år, så sidder vi på sådan en guldkant. Og så sidder vi der og skider. Det er godt. Prøv at se på det bål, vi har nu. Men tror du, det er i fremtiden så? Måske er det sådan, at der er sådan en slags flammekaster, så når man kaster det ind over bålet, så tænder det bare. Altså, sådan lige pludselig. Ja, eller så klikker man bare på en knap, og så er der gang i bålet. Man skal slet ikke sidde og snitte spåner. Mellem flammer og træ, mellem flammer og træ.
Søg dækning. Vi prøver igen.